Hey, hvordan går det? I den her video, der vil jeg vise dig, hvorfor du tager fejl, når du tror, at du mangler overskud til at skabe et sundere liv for dig selv. For det er jo tit sådan, det kan føles, når man endelig befinder sig i en situation, hvor der faktisk er tid og mulighed for at gøre noget godt for helbredet. Så magter man det simpelthen ikke. Men her i videoen, der kommer jeg til at vise dig, hvordan du kan gribe det an, så manglende overskud slet ikke bliver en faktor for dig. Hvis vi ikke har stødt på hinanden før, så hedder jeg Kenneth Ringsmose, og jeg har siden 2010 arbejdet som livsstilsmentor for nogle af de mest succesfulde og travle mennesker her i landet. Jeg hjælper primært virksomhedsejere og erhvervsledere med at implementere holdbare sundhedsrutiner i en travl omskiftelig hverdag, så de kan komme i form, øge overskud, styrke helbredet og smide de overflødige kilo permanent. Men det er ikke vigtigt, hvem jeg er. Det går du ikke op i. Du vil bare gerne vide, hvordan du kommer det manglende overskud til livs. For det er bestemt ikke noget, du står alene med. Jeg hører det tit ved indgangen til et nyt samarbejde. Jeg må prøve at fortælle en historie, for jeg havde faktisk en klient for nylig, som kom til mig med lige præcis den udfordring. Han sagde til mig: Kenneth, jeg har ikke overskud. Jeg er ikke motiveret nok. Jeg har overhovedet ingen viljestyrke, når det kommer til mig selv. Og det skal lige sige sig ham her, det er altså en mand, som de fleste her i landet anser for at være et ret stort forbillede, særligt i forhold til viljestyrke og benhård mentalitet. Men nu sad han her og fortalte mig, at han ikke havde overskud til at gøre noget godt for sig selv og sit helbred. Og følelsen af afmagt for egen fysik, det havde egentlig stoppet ham helt fra overhovedet at forsøge at lave noget om. Det var jo ikke, fordi han ikke tidligere havde prøvet. Han havde været helt møllen igennem med personlige træner, kostplaner, træningsprogrammer og vist nok også en diætist på et tidspunkt. Men han havde hele tiden haft svært ved at finde overskud til at få det gennemført. I hans hoved, der var det blevet det her fuldstændig uoverskuelige bjerg, der skulle bestiges, hvilket gav rigtig god mening, da han så fortalte mig, hvad han havde været igennem, og hvad han derfor troede, der skulle til for at få resultater, fordi det var virkelig hardcore træningsprogrammer og kostplaner uden nogen slinger i valsen. Og næsten som om hans tidligere vejleder de havde prøvet at imponere ham, hvilket de sikkert også havde. Hans anerkendelse af en eftertragtet vare. Men det havde jo givet det eneste resultat, der kunne komme ud af det. At han havde kastet håndklædet i ringen og mere eller mindre givet op over for sin egen fysik. Selvfølgelig havde han det. Og selvfølgelig oplevede han at mangle overskud til at skabe et sundere liv, når han forventede, at det skulle være så anstrengt. Det var som at svømme over Atlanten med blyklodser om både arme og ben. Der er ikke ret mange, der synes, det er fedt at skrue ned i et træningscenter og save sig selv midt over i et eller andet vanvittigt træningsprogram på 1,5 time. Og hvis det er den udfordring, der så bliver stillet op, så er det måske ikke så overraskende, at du mangler overskud, motivation og viljestyrke oven på en hård dag, hvor du er fuldstændig drænet for energi. Det sagde jeg til ham, og så spurgte jeg ham, hvad han tænkte om en udfordring, der lød på, at han skulle ud og gå en hyggelig tur i aftensolen på 10 minutter. En han godt lide, han kunne trække sig selv op til. Selvfølgelig troede han til at starte med, ligesom alle andre, at det var alt for lidt, til det kunne gøre en forskel. Målrettede og ambitiøse mennesker, de er generelt ikke så pjattede til med at sætte tempoet ned, når de har sat sig noget for. Ja, hvem kunne vide det? Men vi fik også en god snak om realistisk etablering af nye vaner, løbende progression og alt det der. Og det endte med at blive starten på en stor udvikling for ham. Men pointen, som jeg håber, du tager med fra den her historie, det er, at det i virkeligheden ikke i sig selv er mangel på overskud, viljestyrke eller motivation, der holder dig fra at komme i gang. Det er størrelsen af den udfordring, som du har stillet op for dig selv som indgangsvinkel til at komme i gang. Så hvis du føler, at det er svært at komme i gang, eller at du mangler overskud til at skabe handling, så gør udfordringen mindre. Fordi så er du pludselig slet ikke afhængig af et stort overskud af motivation eller viljestyrke, for så er det jo nemt. Og deri ligger tricket. Vi er nødt til at acceptere, at motivation er en svingende størrelse. Det vil det altid være. Vi kan hæve bundniveauet med en målrettet indsats i mindset. Ja vist, men øvrige livsomstændigheder vil altid gøre motivation til en variabel, der kan svinge. Så tilpas graden af udfordring, så det passer til graden af motivation. Træd på pedalen, når motivationen er høj, og sænk barren, når du er udfordret. På den måde sikrer du vedholdenhed i din indsats, så du ikke bliver slået ud på de dage, hvor livet er hårdt. Og vedholdenhed, det er med længder den vigtigste faktor, når man ønsker at skabe forandring. Alt andet er bare støj. Jeg håber, at du nød videoen og fik noget godt og brugbart med herfra. Og hvis du kender nogen, der kunne få glæde af indholdet, så skal du være meget velkommen til at dele den med dem. Tak fordi du kiggede med. I tales ved.